Styrk din ledelseskerne er et forløb, hvor vi arbejder med den følelsesmæssige intelligens i forhold til ledelse. Her vil du lære at blive en leder eller en kollega, der både tør og kan gøre en forskel, fordi du kommer til at stå stærkere i dig selv. Vi forstår ledelse bredt, og det vil sige, at man kan lede opad, altså lede sin egen chef. Man kan lede til siden i kraft af projektledelse, og så er der selvfølgelig også den traditionelle, hvor man leder af. Og uanset om du er tidligt eller sent i din karriere, om du er spritny leder, eller har været projektleder i 20 år, eller leder i 40, så er det her forløb noget for dig. Rammen er naturen, såvel på vores forløb på Mols som i Nuuk. Vi bruger naturen som et aktiv, hvor man kan få tid og ro til de gode refleksioner. Vi glæder os til at møde dig.